Hej alle sammen. Jeg blev bedt om at lave sådan en Josefine Andersen og Victoria Matlis garderobe. Og jeg starter med Vicks underlag. Og til at starte med, så har jeg de her to. Det er sponsoreret af Montago. Det er med hinanden. Det ene er bare glasur, det andet er spring. Og de er fra Montago. Så har jeg det her underlag. Det er fra Kingsland. Også købt op i Montago. Det er de fleste af mine underlag. Og så har jeg det her underlag. Det er et grønt dressurunderlag fra Eskadron. Og det her, det er et spring, eller kombineret monterunderlag med navn på. Og så har jeg det her. Det er også op for Montago, det er også monter. Det er forresten også til salg. Og så har jeg det her. Det er fra Kentucky. Spring. Mørkeblå. Uden piber, men med sten. Så har jeg mit røde HKM underlag. Det er solgt. Men jeg har det stadig lige nu. Det er ikke kommet hen til VE endnu. Og så har vi to Eskadron underlag. De kommer her. Det er en af sådan base næsten. Med en helt sart pækket hvid og en lyseblå pibe på. Og det andet er hvidt med en hvid og en rød pibe. Og så en kanten, den er mørkeblå. Så har jeg det her Kingsland underlag. Det er stævneunderlaget. For det meste i hvert fald. Nu kommer jeg selvfølgelig også til at bruge det på Montago meget, men det er fra Kingsland, det er størrelse pony, og det er hvidt med blå kant. Jeg håber, I nød videoen, og at I vil se med, når jeg laver nogle flere af dem. Hej hej!